Så har vi endnu en gang været til EdCamp. Det var som altid en virkelig skøn oplevelse, hvor alle deltagerne havde lys i øjnene, og hvor deres store passion for undervisning og uddannelse virkelig brændte igennem. Det, der adskiller EdCamp fra de fleste andre formater, det er, at programmet det udvikles i fællesskab mellem deltagerne på selve dagen og altid på baggrund af deltagernes interesser. Når man samtidig stemmer med fødderne, så ved man, at dem, der deltager i en given diskussion, de brænder for lige netop det emne, for ellers så var de bare gået et andet sted hen. Det skaber et helt unikt ejerskab, en overvældende og inspirerende energi, og så skaber det en tilstedeværelse og et nærvær, som man altså ikke oplever ret mange andre steder. Folk de sætter virkelig sig selv på spil. Der er altid ualmindeligt højt til loftet, og alt kan i princippet lade sig gøre, når deltagerne respektfuldt og nysgerrigt lytter til og diskuterer med hinanden. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg elsker de her fællesskaber, og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at flere arrangementer burde være mere som EdCamp. Jeg glæder mig allerede til, at vi ses igen, og nu ved jeg jo, at de her græsrodsfællesskaber er så stærke, at der helt sikkert er nogen, der simpelthen ikke kan lade være med at arrangere den næste EdCamp.